Har du kigget på MacAce? Hvad er det for nogle mærker? Men nej, det har jeg ikke nødvendigvis. Jeg ved ikke, hvor det er bedst at kigge på motherboard henne. Det skal også være X570-platformen. Er det det her Mac her? Det kunne godt være interessant nok. Det er bare, det ser lidt bistand ud bagpå. Jeg ved ikke, hvorfor der er så lidt USB-port. 1, 2, 3, 4, 5. Ja, der er kun 5 ordentlige, og så er der 2 finansnogen der. Bare spare ikke det der med USB-porten. Det er værd på, det er lidt anti. Der skal virkelig ikke spares på noget i den her computer her. Den skal virkelig bare være toppen med poppen. Jeg ved så ikke, hvad det her SAM4 betyder. Det er bare, jeg gider nemlig ikke at overbelaste bundkortet. Hvilket jeg tror hurtigt, man kan komme til. Prøv at se her. Fuck et mandbundkort. Der er 10 USB-port der. Og så er der et ekstra til BIOS'en. Men der er ikke nok PC-porte. Bygger du til dig selv, det gør jeg. Nu snakker vi sat, men der er bare ikke nok PC-porte her. Lav en mere. Yeah. Mange PC-kort skal du bruge? Jeg skal have sådan et her i. Og så skal jeg have 2 af dem her i. Så det er 3. Og så skal jeg have PC. Så skal jeg have et PC-kort. Og for så mange USB skal du til at lade til mobiler? Det er fordi, jeg har rigtig mange USB-enheder. Og jeg har oplevet på gange nu, at min motherboard, det bliver overloadet med al den mængde USB-data, der kommer igennem. Og den ikke kan trække alle tingene. Så for ikke at overbelaste bundkortet, så vil jeg smide nogle USB-engangene. Så er jeg her noget ekstra ned på PC'ene. Jeg fik en 4 til Xbox, nu var du også i gang. Jeg kan bare skifte kablet fra PlayStation over til Xboxen. Giver mening, præcis. Fordi jeg tror, folk de undervurderer. Det er nok fordi folk de har bare... Hvis du bare har mus og tastatur til, så er det ikke noget problem. Men det er fordi, jeg har 2 Stream Decks. Jeg har en Go XLR. Jeg har en Cam Link. Jeg har USB-kortlæser. USB 3.0 kortlæser. Mus keyboard. Eller, ja, mus keyboard. Musimod også. Jeg synes, jeg ikke så til lige nu. Hvad er der mere? Webcam. Cam Link. Der er rigtig mange ting. Så jeg skal bare ikke, og især fordi når der er så mange ting på et bundkort, det kan bundkortet ikke nødvendigvis holde til, samtidig med at det skal holde en fucking varm CPU og sådan noget der. Jeg tror lidt, man skal ikke overvurdere, hvor meget ens bundkort kan holde til, fordi det er altså ikke det hele. Så derfor vil det godt, hvis man lige kunne tage lidt af loadet af. Fordi når vi begynder at snakke så stort en computer her med alle de her ting i, så begynder det altså at være ret beefy. Jeg tror bagsiden af computeren kommer til at se syg ud, der kommer til at være grafikkort, og så kommer der bare til at være rækker. Med USB engang og HDMI og det hele lortet. Du skal have fat i en PC-splitter. Men det er jo ikke helt nødvendigt, fordi nogle af de her bundkort her, det er jo faktisk været perfekt. Men det ligner godt nok noget, der er taget ud af Motorola's 2017-afdeling. Men det går jo stadig igennem motherboardet. I know, men det er fordi, der er tildelt en vis mængde strøm i de USB-port, der er bag på dit motherboard. De har en vis mængde power, de kan tilgå. Hvorimod din PC-porte, de har en god mængde power. Og hvis du kun bruger USB på din PC-port, 4 USB-port på en PC-port, det er ingenting. Altså, du skal tænke på, hvis din PC-port, den kan give juice til et grafikkort, eller den kan tage nok data, som der er i et grafikkort, så skal du nok godt kunne tage data, der er gennem 4 USB-port. Og så igen, der er ikke plads ved den ene på grund af grafikkortet. Jo, det er der. Jeg har planer om at smide... Keeping you on, I got the right temperature. Nu skal du bare lige se her. Jeg smider det i sådan et kabinet der, hvor jeg kommer til at mount grafikkortet ud til. Så der kommer til at være sådan en PC-forlænger, der kører op i bundkortet, eller op i grafikkortet. Den kommer til at se fucking lækker ud af computeren, det tror jeg på. Og så er planen også, at vi sætter et kamera op på værelset, så man kan se hele rummet fra en kameravinkel af. Jeg tror, det kunne være fucking dope. Så kan du godt, ja, præcis. Så det er ikke, altså, ikke nødvendigvis for. Den køler bliver du glad for. Jeg ved ikke, om den passer, men jeg håber da, den bliver nice. Jeg har slet ikke... Det var bare lige mig, der lige fyldte kurven op, da jeg sad inde på ProShop. Så det er ikke nødvendigvis der, jeg går med i forhold til delene. Jeg skal også lige finde ud af ramklodserne, når jeg kalder ikke det helt rigtigt. Det er bare fordi, det var lige for et eksempel for, at det skal være RGB. De skal være oppe i den prisklasse der. De skal have så meget hastighed, noget omkring. Det vil sige, 30 cent er så 30 cent, de selv går ned og dækker for det tredje slot. Ja, det er det. Lian Li? Nam. Jeg mener min gamle kabinet, min mini-PC, den var så vild nok. Det er den her. Fucking OG grafikkort, det der. Samarbejde med Magnetron, der har Mathias her, som arbejder for Magnetron. Hvad havde jeg skrevet der? Del her i dag, og det er simpelthen fordi vi skal bygge min nye gaming computer i samarbejde. Min gamle PC, den var fandme fed. Men jeg fandt ud af, at den var alt for lille i forhold til hvad jeg kunne have. Du kan se, du kan måske have 3090 her i, og så er det. Mere får du ikke. Din GPU kommer ikke til at få luft, hvis det er 60 slots. Jo, for vi sætter den op på siden, jeg ved ikke om man kan se et eksempel på det. Custom-made RTX 3090 build. Jeg ved ikke lige om der er nogen, der ser lidt federe ud. Jo, sådan her. How big can I get? Du kan se, det kommer til at sidde sådan her. Så der kommer til at være rigeligt med plads. Din computer bliver røvhul dyr. Altså, jeg kan trække 20% af prisen fra jo, fordi
jeg trækker momsen fra. Og så er der også en arbejdscomputer, så I skal tænke på, at den her, den skal nok betale sig selv hjem igen. Det er jeg sgu ikke bange for. Og jeg laver den her computer her for lige nu. Ikke fordi den her nu den er dårlig, men jeg limmer der ikke mig selv med den der. Så er det kun min egen hjerne, der lige skal fikse en gang, og så... Hvis det er mod glas, trækker den ikke så kold luft ind, så if I just if I. Den skal ikke tage kold luft ind, den skal fjerne varme. Skyde varm luft ud. Den betaler sig selv forholdsvis hurtigt hjem. Jamen det er det, altså. Fuck et RGB-monster, mand. Sælger du nu med en PC, jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal gøre med den. Men det er da ikke så tykt igen, det kort der, er det det? Jeg skal også trække kold luft ind i den, det er jeg med på, det er jeg med på. Men med det her kabinet her, så er jeg ret sikker på, at du får... Det er fordi normalt, altså et kabinet er jo som sådan smalt, og så er det meget højt, men det her, det er jo sådan, det er jo bredt. Og i og med, det er bredere, så burde der også gerne være god plads imellem glasset og bundkort. Det er ikke helt, man kan se, hvor det sidder henne. Det må så komme til at sidde op af her, for eksempel. Men der burde være plads nok. Frontblæserne skyder kold luft ind, det er det. Og så hvad, man kan smide blæser på hele vejen her. Der smider man selvfølgelig radiator på, man smider en blæser på der. Og så kan man vist også smide blæser på her om bagved, kan man ikke det? Eller bliver den helt aflukket, eller hvordan bliver det? Kan man ikke smide blæser på her? Smid vandkøler i toppen, præcis. Jo, det er bare fordi, det er taget siden af på de andre billeder, eller hvad? Wall mount. Hvad? Hvorfor kører du ikke større kabinet, så er du sikker? Det er fordi, jeg tror folk, de undervurderer. Du skal tænke på, du skal ikke nødvendigvis have et kabinet på grund af højden. Det er jo mere rumfanget, du har at gøre med. Men jo, sådan en her vil nok også være meget god at have. Så var det lidt det her. Det er sgu lidt mere lækkert at se på, at den er bred. Og så lidt mindre høj. Det tror jeg, det kunne se fedt ud. Det ser lidt halvfjold ud af min, den er så høj. Det ser ret småt ud, det kan vi lidt faktisk, altså i forhold til det, du skal have i. Nej, det er bare fordi, det er bredere, og så er det ligesom mindre højt. Det er bare det, der er med det, fordi hvis du sammenligner med det her, kan du se. Det, man skal sammenligne på, det er jo nok bagsiden eller sådan noget. Du kan se her på det her kabinet her, så ligger alting sådan lidt mere ved siden af hinanden, frem for stablet oven på hinanden. Du kan se, så er power supplyen, den er... Ej, hvad fanden er den? Den må være her, er den ikke det? Og imod hernede, så er den hernede, og så... Man kan egentlig ikke rigtig bruge det her space her til noget, kan man det? Du kan da ikke sætte blæser på der. Du kan sætte blæser på der. Så lige mere 1000 mere end det andet. Og det er 360 mm radiator max grafikkort længde. Jeg skal bygge min næste PC ind lige med det hele suffet. Ja, den her. Det vil være standard for kabinet til at se pænt ud. Man skal i hvert fald ikke rende rundt med pølsefinger. Det vil være standard for kabinet til at se pænt ud. Det her. Bare sørg for, at kabinettet er bredt nok. Altså, jeg tror, det her det er et perfekt system til at køre vandkøling i. Med sådan noget loose og sådan noget der. Fordi der tror jeg, det er godt, at det ikke er for smalt. I vertikalt til GPU. Men det er også det, jeg tænker. Er sådan, hvis sådan et der, vil det kabinet ikke være bedre til at have et vertikalt grafikkortopsætning i forhold til sådan et her. Fordi jeg tænker, at det her det må være bredere. Det ser også sådan ud i forhold til bunden og sådan noget der. Hvis du kunne få det mega lille til at kunne passe, kan du også med den der. Jeg er ikke bange for pladsmangel her i. Det er ikke så meget det. Men det er derfor, jeg skal have en... det her det er lidt ud for mit kompetenceområde, når det bliver så custom der. At sætte en PC sammen selv, det er barnemad. Men nu snakker vi en workstation computer, der virkelig skal have smæk på. Det her, det bliver over... Altså, det bliver... Jeg tror, at det bliver den vildeste YouTuber-gamer-PC, der har set i Danmark. Og det er no-kappa, fordi det kan godt være, du smider 64 GB RAM i. Det kan godt være, du smider 30 i. Men vi kommer til at snakke 3-4 ekstra kort, kun lavet til at lave, eller kun egnet til ligesom content og... for eksempel de der Elgato-kort der, for eksempel. Og ekstra USB-porte, fordi der bare skal være ekstra smæk på, på forbindelsen sådan der. Ja, præcis, men det er også fordi, det der, altså, er vi ikke enige om, det her det er bredere end normale kabinetter? Jeg kan ikke beslutte mig for, om det er fordi, de har skåret noget af, eller fordi de har gjort det bredere. Er det ikke bredere end det her? Jamen, det kan godt også, det kan også bare være blikket, der snyder måske. Ja, præcis, man kan smide 3 blæser ned her, som kan hive, skal jeg tænke mig om, kold luft, det kommer nedefra, er vi enige om det? Ja, så man skyder kold luft op her, og så trækker den så varm luft ud der. Og så den her, den skal vel også trække varm luft ud. Så den deroppe. Nå, okay, den er bred nok til, okay. Der er god plads herinde bagved, kan jeg se. Så er det ret bredt, ja, ikke? Men nu tænker jeg bare, hvis de gemmer PSU'en inde bagved her. Og her er den vel. Er den også gemt inde bagved her? Det ser sådan ud. Hey guys, V here. And in today's video, I'm gonna show you how to install a vertical mount kit for your GPU
in the 011 dynamic case. This will be similar in other cases. This is the one for the 011 dynamic, but you'll need a corresponding one for your case. Har det særlig godt, so når det hænger sådan der. This kit comes with everything you need. This is the back plate that sits back there. It comes with the ribbon cable, the extension, I should say. And then it comes with a mount for the bottom. Electricity going through it, and you can do that by pressing the power button a couple times. Just to settings right, dealing with this. But we're about to find out. To the top of this, basically how far back or how far front you want it. So it'd go, you know, kind of like this, and then just like this, and then let's go ahead and install 5700. I am re-recording this part of the video. I'm just gonna push that to the back for a second. And then you're gonna wanna take these screws that come with it. What you want. Buying a new PC, hit me up if you want to sell the old one. Hawk Euro is the 6 months, my guy. Yo, Euro, thank you for the 6 months, man. Thank you for the bro. Thank you, thank you, thank you. Hvad hedder det? If I'm going to sell my PC, I think it's going to be a bit more expensive. And PCs in this category because I have a lot of NVMEs in it and I don't want to pull them out. I want to buy a new one. So there's like 2 to 4 terabytes of NVMe, which is going to make the price more. You feel me? So want to do is get it where you want. Så husk, hvis du meget måske, så blokker du det andet ting for output. Snakker du om? Start screwing this in. Tænker du, du skal have for den? Jeg ved ikke, det finder jeg ud af, når jeg har pillet de ting ud af den, jeg skal bruge. Good. And then get the other one in. Men det bliver nok sådan noget 15 løg eller sådan noget der. Nej, det kan ikke engang gøre det. Jo. Okay, and that's good. Now, what you have to do is get this ribbon cable. And just like you would plug the GPU selv into this right here, just like you plugged in the ribbon cable into that. You have to make sure this tab is down. And then it's basically the same concept. You take it. I'm going to try to show this on the camera best I can. And just okay, down until it fully clicks in. And that's good. Hopefully you can see this, but right along there, you'll see those holes for these notches. So now we're going to go ahead and mount this. There we go. And that's kind of how it's going to sit. So now take your screws. And you're going to hold this where it should be. Wait. Right there. Kan man så ikke bruge de PCI-port derinde bagved, eller hvad fanden sker der? Det er sgu da dumt, mand. Hvorfor skulle man gøre det så? Ikke hvis det er et smalt kabinet. Nej, det er med på, men jeg skal have et kabinet, hvor du har plads til både og have det vertikalt, samtidig med, at man har plads inde bagved. Der skal være et slot til dedikeret vertikalt. 40-90'er, mand. Jesus. Jeg tror altid, det bliver lidt pres med vertikalt. Ikke nødvendigvis jo. Igen, det kommer bare ind på dybden af kabinettet. Det ville ikke være svært at lave det vertikalt, hvis du havde det, hvis du havde det, hvis du ikke engang havde et kabinet, jo, hvis du bare satte det i motherboardet, stort set. Hvordan kan det der kun være et midi-tower? Okay, nu skal jeg lige helt styr på, hvad fanden det der betyder. Du kan slippe for det hele, hvis du wall-mountede hele lortet. Ah. Helst ikke. Jakob, det vil være compatible at smide det i. Du kan godt, altså der er port nok. Men det er jo et spørgsmål om kabinettet. For specialdesignet i kabinettet i stedet. Det skulle da åndssvagt at bruge penge på det, når der er et kabinet, der godt kan gøre det. Du skulle have et rackscape. Hvad har gækst der? Hjertelig velkommen til en total Strix TRX 40E Gaming, whatever. Det ikke hedder alt muligt fancy. Det er Threadripper bundkort, og det er ikke det billigste, det var. Det har blandt andet i stedet for, du ved, de der digitale fejl. Derfor så er vi gået med. En Threadripper. Altså, det er hans kære nødt, der er med. Stefan, han laver det selv. Der... Og lysne.
og så lader det skrave over. Jeg har bare haft en Threadripper, og det er alt for overkill. Og det er det. Fordi at til gaming, så er det, så sidder der bottlenecker. Case LED er på nu. Der er kun status LED, der er ikke Rolex power. Eller... Ja, det er... hvad man har lyst til. Det skal være to af, en til mit webcam og en til dogcam. Ja, ja. Du vil sige, at dogcam får sit helt eget 4K eller 1000. Så skal vi bare power det skide grafikkort. Der er nemlig også to i, og så er det, jeg ved ikke, hvad det der er for kort. Nå. Vi sætter en gang frem, så den lige... Prøv at sætte strøm til at se, om PC'en eksploderer, der overhovedet vil boot måske. Det kan vi høre på den, burde vi faktisk kunne. Ja, nu, skal jeg, så nu bliver det lidt akavet, jeg skal... Der er låst. Der er lukket ar. Jo, jeg er lukket. Jeg har prøvet post fra et inkorrekt drev. Ja. Så alt det her super lækre RGB hardware, vi har her, det vælger vi så at sige fuck you. I do not wanna look at. Tryllerylle. Fuck, det iskolde er en server rig. Men problemet er bare, altså, I kan også se her. Gexis, det bliver allerede meget presset. Okay, kan ikke beslutte for, at Johan har to kort der. Men hvad er det der for et grafikkort? Fordi det ligner da ikke 3090. Ja, det må være lige før det kom ud. Det er det, fordi... Jeg kunne egentlig også godt gøre det der. Men så alligevel ikke. Fordi jeg skal have fire kort i. Han har kun tre her. Plus et meget smallere grafikkort. Skal vi bare power det skide grafikkort? Du vil lige sætte en gang frem, så den lige... Prøv at sætte strøm til at se, om PC'en eksploderer. Så. Derfor så har vi pillet heatstrappen af, for det kunne være... Vi skal have ned i. Det er alle 300. Han er engang med at bygge det hele om, eller hvad? Det giver ikke meget mening. Så der så har vi lavet skidt der. Det er det, jeg synes, du kunne være så sød, ikke? Ja. Og komme og hjælpe mig her midt om natten, jeg tror klokken er... Ja. Der er rigtig mange mennesker, der har sagt... Jeg tror faktisk, det er det fire gange så godt som det her, eller er det mere? Jeg tror... Fuck i helvede! Så han går. Det er lækker, man. Så skal vi bare lige finde ud af en lækker måde, vi kan få powerkablen sådan kørt herop på. Sådan der. Hvordan skal vi arrangere det her? Altså, jeg synes, det burde ligge, bare ligge heroppe. Ja, deroppe. Og det kunne faktisk være cool, ja, hvis vi kunne få det på en pæn måde. Princippet, ja, lige for sig. Gør det. Så vil han strips her, eller hvad? Så det er sådan, det siger. Vi ved det her, når vi taler splitter. Mine to capture cards, dogcam og mit primære webcam. 120 GB RAM, en Threadripper 3960X. Ja. 24 kernet, 4,7 GHz, 48 thread. Så har vi en 1200 watt platinum strømforsyning fra Asus. Så har vi deres RTX 3090 Tough Gaming. Jo, vi til købe shorts, my guy. Tak for det, bro. Og de kan trække helt åndssvær mængder luft igennem. Det ser fucking clean ud, det setup der. Det er bare ikke så FPS-vindigt. Men nu sidder han også bare og spiller Farming Simulator GX på sit 3090, så det er nok også lige meget. Den kommer op på cirka 80 grader, så stikker det helt af. Jeg tror helt klart, at Rack er vejen frem at gå. Nej, fordi altså, GX han har jo stadig... Problemet er, at der ikke er plads nok her. Jeg skal stadig bruge mere plads end det her. Uanset hvad, så skal det være vertikalt. Man kan næsten ikke gøre andet. Og hans, du kan ikke engang gøre det vertikalt i det her, fordi det er ikke dybt nok. Jeg registrerer min mave. Min mave er et bjerg. Altså, der er ikke engang nogen, der er ikke... Jeg kan ikke se grunden til, hvorfor det skal være det et rack. Lidt, så har du alt det plads, du skal bruge. Corsair Obsidian 1000... Jamen, Corsair Obsidian, det er til, hvis du laver to computer en. Jeg skal ikke lave to computer en. Jeg skal bare plads til et grafikkort vertikalt. Hvilket du bare ikke kan i et normalt kabinet, fordi så går du bare at klippe alle PC-længs. Så det ser pænere ud, men det er fucking upraktisk.